monopol. Problemet er, at det kan være svært at finde de ting i Roskilde, der er værd at byde på. Så når man vågner der søndag formiddag kl. 10, og man har tømmermænd, så er det ikke særlig rart. Det er jo præcis det samme, som man sagde dengang jeg gik i gymnasiet. Så er der et eller andet galt med vennerne. Det er ikke noget med Roskilde by at gøre. Jeg bliver altid så nervøs, Leif, når vi to er enige. Ja. Så vidt jeg kan forstå, så har vi lavet en aftale om, at det gør vi ikke her. Bare sådan helt konkret, hvad skal han gøre? Jeg tror egentlig hellere, jeg vil tale lidt om det, du sagde før, om integration. Det er en masse venstreorienterede hippier. Nu kommer jeg til at lyde rigtig gammel, ikke? Det ville sgu da blive det rene indavlssamfund, hvis det var, at alle, som blev født og vokset op i Roskilde, blev boende her og avlet med hinanden. Fordomme, dem kan man komme af med på mange måder. Vi er en flok bønder, der går derude, højreorienterede bønder. Det var den afsluttende replik. Tak til deltagerne. Tusind tak. Fed debat. Ja. Kære Monopol, jeg er nyuddannet og bosiddende i Roskilde. Jeg har Roskilde i blodet, men de fleste af mine venner er bosiddende i København. Hvad skal jeg gøre for at kunne trække folk til Roskilde? Hvis ikke vennerne vil komme til Roskilde og sidde og drikke vin i min lejlighed på anden sal der, så er der et eller andet galt med vennerne. Det er ikke noget med Roskilde by at gøre. Den mentale afstand, der er mellem København og Roskilde, den skal være mindre. Hun skal jo ikke være bange for at invitere sine venner, fordi når man jo ikke lige så fed som København. Og hvis alle byer skal ligne hinanden og tilbyde det samme, så bliver det jo frygteligt kedeligt. Det er jo netop mangfoldigheden, vi skal leve af. Men ellers så må vi erkende i en lukket kreds som denne her, at der er altså mange spændende tilbud i København. Venner med de rigtige kvaliteter render jo ikke rundt inde i København. Det er et skidt sted for unge mennesker at være. Jeg tror simpelthen, det er fordi vennerne ikke ved, hvad der foregår i Roskilde. Der sker så meget, og vi skal bare være bedre til at fortælle dig. Jeg er meget enig med jer alle sammen. Du har en lysende karriere i politik foran dig.